nummer 1, nummer 2, nummer 3 og nummer 4. Vi starter fra en ende af. Så står de foran jer, så må I smage på nummer 1, og så skal I gætte, hvad den smager af. Fastelavnsbolle. Jamen, hvad smag med fastelavnsbollen? Glasur. Det er nummer 1, det her. Den smager lidt på en speciel måde. Altså, Ja, Saxo gjorde det rigtigt. Han tog den hele ind i munden, så han kunne smage det hele af en omgang. Jeg tror, I skal have et glas og noget vand at skylle ned med. Så, det var nummer 1. Hvad synes vi om nummer 1? På en skala fra 1 til 5, hvor 5 er den allerbedste, og 1 er dårlig. jeg tror, jeg synes 4. Hvad siger du, Saxo? Du må ikke kigge endnu. 1. Så kører vi med nummer 2. Saxo. Meget dårlig. Er den her dårligere end den anden? Ja, jeg vil ikke have mere den. Du vil ikke have mere af den. Det er i orden. Det er dårlig. Nå. Hvad siger du, Sax? Det er som om, der er kommet for meget sukker i. God. Du synes, den er god. Ja, du kan godt lide sukker. Jeg er ikke særlig vild med, når der er for meget sukker i. Sax, du skal lige tykke om munden, før jeg kan prøve nummer 3. Så skyld lige efter, Sax. Kan du... ikke tage brillerne af. Det er sådan noget. Her, læg frem med hænderne. Hvor vandet var. Der var vandet. Ja. Tag lige en tør vand, så får I nummer 3. Fra 1 op til 100. Okay, så er det nummer 3. Den er foran jer nu, nummer 3. Hvad for en har været bedst indtil nu? 1'eren. Altså nummer 1. Hvad for en? 1'eren også. Men alle de andre, det var også god. Okay. Den her er god. Er den her god? Lidt god. Lidt god. Nej, dårlig. Og den er dårligere end de andre. 1 op til 10, så vil jeg nok sige 5. 5 på den der, okay. Så den er sådan okay. Så jeg siger 0. Siger du 0? Synes du ikke, den var god? Siger han, mens han stopper den ind i ansigtet. Det var nummer 3, så mangler I kun 1. Og så skal I fortælle, hvad for en der var bedst. Indtil videre nummer 1 bedst. Den allerførste, I fik. Ja. Okay. Tag lige en tår vand og skyld ned. Hvad tår vand og skyld ned? Du snyder, Sax. Jeg kigger bare på bordet. Okay, tag lige en tår vand og skyld ned. Og så kører vi med nummer 4. Den ligger på bordet nu foran jer. Hvor? Ja, mærk lidt længere ud mod. Der var din, Lille. Og der var din, Sax. Ej, der er meget skummi. Ej, jeg kan ikke lide den. Kan du ikke lide den? Nej, ja. Nej. Så er jeg ikke lide mig. Okay. Hvad siger du, Sax? Chokolade. Lidt dårligere. Så vil give den her en 0. Op på 6. Okay. 0. Så 1, 2, 3, 4. Hvad for en var så bedst? 1. 1. Så den med romkuglesmag har vundet